muffin. Jeg er så ked af det. For far siger, det her er Herr Muffins hus. Herr Muffin er et marsvin. Herr Muffins yndlingsblomst er en mælkebøtte. Og det her, det er Herr Muffins postkasse. Kære Herr Muffin, det er til dig. Jeg er så ked af det, for far siger, at når et marsvin bliver gammelt, kan det pludselig dø. Herr Muffin er 7 år. Han er gammel og træt. 7 år, det er faktisk meget gammelt, når man er et marsvin. Far siger, det ikke er farligt at dø. Man sover bare og slipper for at have ondt. Vi skal alle sammen dø. Du og jeg og far. Herr Muffin har ondt i maven. Han sidder og husker. Han har haft et godt liv. Bedre end de fleste. En gang var Herr Muffin gift med en marsvinkone. Victoria. Sort som natten. Smuk som en solskinsdag. Sammen fik de 4 små lodne unger. De sødeste små unger, man kan forestille sig. Ja. Det var livets lykke. Velkommen, mine damer og herrer, til det store dyreskue. I år kan vi præsentere dem for intet mindre end en verdenssensation, nemlig verdens stærkeste marsvin, Herr Muffin, mine damer og herrer. Skulle det lykkes Herr Muffin at løfte agurken i strakt arm over sit hoved, så vil han have slået verdensrekorden med 3 gram, mine damer og herrer. Jeg sagde jo, den skulle op og ikke ned, din lille... Efter denne lille opvarmningsrunde, tror jeg nu, Herr Muffin er klar til at... Ny verdensrekord, Herr Muffin! Hvad er det med dig, Herr Muffin? Har du stadigvæk ondt i maven?
Du er helt kold. Du skal da ikke ligge og fryse. Prøv at se. Du kan lige låne den her. Sådan der. Så kan du godt falde i søvn. Elskede hr. Muffin. Jeg ville ikke vække dig, da du omsider var faldet i søvn. Håber ikke, du blev ked af det, jeg skrev i går. Jeg har været vågen hele natten og tænkt på døden. Jeg har tænkt, at enten skal man bare hvile, og det er ikke noget, man behøver at være bange for. Eller også kommer man til en himmel, og alt bliver godt. Håber, du orker at læse alt det her. Far siger, at du måske er død, når jeg kommer hjem fra skole. Jeg elsker dig så vældig meget. Så, hr. Muffin. Så kan du godt vågne op. Hvad er det med dig? Skal du slet ikke ud i dag? Der er kommet post. Nu ved du mere end vi, hr. Muffin. Nu ved du, hvad der sker, når man dør. Det er sådan, at enten er døden en hvile, og det er ikke noget, man behøver at være bange for. Eller også kommer man til et sted, hvor man kan leve lykkeligt til evig tid. Så hvorfor skulle man være bange for døden? Det er sådan, det er, hr. Muffin. Du som ved. Er det ikke?
Igen. Igen. Den dag jeg blev født, var det blæsevejr. Jeg kom susen, så let som ingenting. Derfor elsker jeg, når det blæser.